mørk ensomhed vivler du rundt. Du kigger ned. Hvor har du ondt? Du lever nu. Jeg ser på dig. I vinterregn følger du mig. Sådan lyder digtet af Helfred. Helfred er 47 år. Helfred ønsker sig brændende at adoptere. Helfred er gået ind på websiden Rentefri Adoption. Og han er faldet over en kandidat, der hedder Bjarne. Han sidder lige nu og kigger på Bjarnes præsentationsvideo. Bjarne. Bjarne Podolski. Det var efter, han havde været inde og se den video, han var blevet inspireret til at skrive sit meget dybe digt, som han har valgt at kalde I mørk ensomhed. Mit navn er Bjarne Podolski. Jeg er 47 år, og jeg er 48. Og jeg skal prøve at gøre lidt reklame for mig selv og den person, jeg nu engang er. Jeg kommer fra Lolland, og min store interesse, det er at samle sten og male på dem, og en gang imellem tælle, hvor mange jeg har malet. Min mor har fortalt mig, at jeg har polske aner. At jeg er sådan halv polak og halv dansk. Hun siger, at min far kom fra et område, der hed Kramnitsje, og det passer egentlig meget godt. Det lyder i hvert fald ret polsk. Men så har jeg senere fundet ud af, at Kramnitsje, det ligger faktisk sted her i nærområdet, så der er et eller andet i den historie, der ikke rigtig passer. Men hvis du har mod på at skrive til mig, og måske eventuelt tage mig under dine vinger, og jeg kunne blive din søn, så er du meget velkommen til at lægge en besked i min indbakke. Ja, det jeg kunne selvfølgelig også blive din datter, men det er jo sådan lidt mere omstændigt, men jeg er da villig til at gå langt, så. Men gudsjong, når man siger. Hej. Helfred var på en eller anden måde utroligt draget af det her menneske, der havde lagt en video op af sig selv. Hans blanke sorte hår og hans nystrøget skjorte. Og så kunne han egentlig også godt lide den underspillede humor, han lagde for dagen. Helfred var inspireret. Helfred syntes, at det var tid til at tage næste skridt. Han ville skrive til Bjarne. Lyt med i næste afsnit, hvor vi følger Helfrederens helt almindelige hverdag og jagten på adoption.